Au, au. Tossekat. Au. Kan du holde op med det der? Du skal ikke bide i mig. Tak. Ikke til at bide i. Altså, de er skrubskøre, de her killinger. Der skal ske noget hele tiden. De bruger mig som klatretræ nu. Kan du se dig selv? Kan den faktisk godt. Kan du se dig selv? Ja, det der er derinde. Er det ikke for tæt på? Den zoomer meget.